Velkommen til forelæsningsvideo nummer 6 i kemi på C-niveau, der denne gang handler om fældningsreaktioner. Formålet med det, det er at skulle oplære og opskrive nogle opløsningsreaktioner og fældningsreaktioner, at kunne vurdere, hvilke ioner der er tungt eller løst i salte, og til sidst kende nogle anvendelser af salte som næringsstoffer i gødning. Først vil I kan se på, det er, hvad, vi lærte sidste gang, nemlig noget om, hvordan ioner er opbygget i simple og sammensatte ionforbindelser, er opbygget som simple og sammensatte ioner, og de sidder så i nogle ionforbindelser. For eksempel kunne man forestille sig, at magnesium og klor sammen lavede en magnesiumklorid ionforbindelse, hvor magnesium altså vil have plus 2 ladning, fordi at den har to elektroner i sin yderste skal her, som den så kunne smide væk. Og så kunne den give det til to kloridioner, der kunne få en hver, og så kunne den alle tre grundstoffer i den her forbindelse opfylde oktetreglen, og de kunne så gå sammen og lave sådan en neutral jonforbindelse. På samme måde kunne man forestille sig det med for eksempel vi har her. Den eneste forskel her er, at man har en sammensat jon, som altså er altså den her OH-1-jon, og det er der to af, og derfor sætter man en parentes rundt om hele forbindelsen og et total hernede. Når man kigger på forskellige og opløselighed, så kan man se, at de først og fremmest er rigtig gode til at blive opløste eller opløst i vand, og dermed vil det jo sige, at de kan skifte tilstandsform fra at være på fast form til at være på opløst form fra S til AQ. Og et eksempel på sådan en opløsning af sådan et reaktionsskema her, som er en opløsningsreaktion, hvor man altså tager fast magnesiumklorid, hælder ned i vand, og så får man magnesium 2 ioner på flydende form, eller ikke på flydende form, opløst i vand, og så får man også to kloridioner, der også er opløst i vand. Men det er dog sådan, at når man laver sådan opløselighedsreaktioner her, så er det ikke alle salte, der er lige opløselige i vand, selvom langt de fleste kan opløses i vand. Og opløselighed er noget, man typisk inddeler i to kategorier. Let salte og tungopløselige salte. Og grænsen for, hvad der deler de her to, det er, om man kan opløse 2 gram, eller mere end det, af det specifikke salt i 100 ml vand. Så alle de letopløselige, der kan man altså tage mere end 2 gram og opløse i 100 ml vand. Og så nogle let- og tungopløselige salte. Der kan man typisk få sådan nogle skemaer som det her, som viser en oversigt over, hvilke blandinger af forskellige ioner, der giver lette og tungopløselige salte. Så alle de blå her med eller, det er altså letopløselige salte, alle de grønne T'er er tungopløselige, så er der også nogle hvide felter, der indikerer, at hvis man blander sådan to af de ioner, så får man altså en anden type reaktion, og det, som man kan så får man ikke en, en som sådan. Så det her med, at alle salte ikke er lige, opløselige i vand, kunne altså betyde, at hvis man så for eksempel natriumklorid, som er fast her, og som tilsættes i vand, og så bliver opløst til natrium og kloridioner, så vil det ved 20 grader have en opløselighed på 37 gram natriumklorid i 100 ml vand. Det vil altså sige, at natriumklorid er lidt opløseligt. Et modsatte eksempel kunne være blyklorid, hvor at bly og klor laver sådan en ion her med en bly 2 ladning. Og når det så opløses i vand, så får man i en meget mindre grad også frigivet nogle bly Joner og nogle kloridioner, men jeg har gjort pilen her mindre for at vise, at det er altså meget mindre, fordi blyhovedet, der kan der kun opløses 1,1 gram i 100 ml vand, og derfor siger man altså, at bly er, eller blyklorid, det er tungt opløseligt. Typisk er det også sådan, at hvis man skruer op for sin temperatur, så vil opløseligheden af det salt, man ser på, det vil typisk så også stige, så man kan opløse flere ting i varmere vand. Det er en god Øh, Det indeholder ikke altid, men som udgangspunkt er den meget god. Så er der fældningsreaktioner. Og fældningsreaktioner, det er en anden type reaktion, det er nemlig når man udnytter, at man har to ioner, som danner et tømopløseligt salt, og man så kan bruge disse til at lave en reaktion sammen, og når man gør det, så får man altså dannet et fast stof ved at blande to opløsninger sammen. Og når man laver sådan en fast stof, så siger man altså at det er en fældningsreaktion, og det faste stof, man har produceret, det får man som et bundfald. Så det vil sige, at typisk når man laver reaktionen, så vil der ske det, at der bliver dannet små partikler af det her faste stof, som vil ligge sådan nede i vandet og typisk sådan smusse det til. Så det er ikke fordi, der bliver lavet sådan en tung klods af et stof lige med det samme. Typisk der vil man bare kunne se, at der bliver sådan øh, gruset i sin opløsning. Og det er så bundfaldet, man har der. Et eksempel på det kunne være, at vi forestiller os, at man tager magnesiumklorid og opløser i sådan et glas vand og får denne opløsningsreaktion. Man tager også noget natriumhydroxid og opløser i et andet glas vand. Så kan man tjekke, at man kan sige, at de her to, de er begge to opløselige. magnesium og klorid. Har vi her magnesium og klorid, letopløselige står der, natrium og hydroxid. Natrium har vi her, hydroxid har vi her, så den er også letopløselig. Så de to, de er lidt hver for sig. Men hvis vi nu forestiller os, at de to glas, vi så har her, vi blander dem sammen, så sker der jo noget nyt, fordi så er der jo også en mulighed for, at den her magnesiumion, den kunne binde sig til hydroxidionen her, og natriumionen her kunne binde sig til kloridionerne heroppe. Så lad os også lige tjekke de to muligheder. Hvis vi tager natrium og klorid, så har vi natrium her, og klorid her. Den var lidt opløselig, det var også det vi så før. Og magnesium og hydroxid, magnesium hydroxid. Bum. Den er altså tung og bløselig. Så det vil sige, at hvis vi tager sådan to glas, et med magnesiumhydroxid, et med natriumhydroxid, så får vi altså lavet en ny reaktion, når vi blander de to, nemlig at magnesiumionerne, de går sammen med hydroxidionerne og laver et tungt opløseligt stof, altså et bundfald, fordi at disse to ioner, magnesium og hydroxid, som vi så her, er tungt opløselige. Og dette, eller denne reaktion, det er altså så det, der hedder en fældningsreaktion, hvor vi får dannet et fast bundfald. Og hvis vi kigger på de faste former for salte, så er det ikke sådan, at natrium og klorid for eksempel, som jo var et salt, de sidder ikke sammen sådan her. En ion natrium, en ion klorid med en binding sammen. Det har jeg vist før, men det er ikke sådan, de rent faktisk sidder sammen det de rent faktisk gør, det er, at de sidder i et gitter, som det her, som hedder et jongitter. Og alle jonforbindelser, eller salte, som de også hedder, de sidder altså i jongitter, når de er på fast form. Og jongitter, som det her, det er altså et, hvor man kan sige, at jonerne sidder sådan på skift, plus, minus, plus, minus, eller for eksempel natrium som rød her, og klorid som det grønne, på skift. Sådan, at hvis man kigger på for eksempel et enkelt natrium, øh, en enkelt natriumion, der sidder her i midten, så vil man se, at den er faktisk omgivet af seks kloridioner. En her, en her, en her, en her, og så en over og en under. Det betyder også, at hvis vi har kigget på en kloridion, at så vil den også vil være omgivet af seks natriumioner. Og det som det betyder, det er sådan set, at det her gitter skal man forestille sig, det sådan set fortsætter i princippet i sådan uendeligt. Så man kan sige, at der er både noget bagved og noget til siden og over og foran og hen og ud ved her. Så det her gitter er sådan umiddelbart egentlig uendeligt, indtil det selvfølgelig går i stykker. Og det betyder også, at når man har salte på fast form, så sætter de sig altså i de her ordnede gitter og laver nogle krystaller. Så hvis man har en, en man kan sige, en fast forbindelse af en ionforbindelse, så vil man typisk se det som en krystal, og man vil kunne gro nogle meget store og meget fine krystaller. Det, det, er også de krystaller, vi sådan kender fra vores hverdag, det er også alle sammen ionforbindelser, der på en eller anden måde sidder sammen i sådan et ordnet gitter og det gør, at stofferne typisk, eller de her faste forbindelser typisk bliver en lille smule gennemsigtige for noget lys, og bliver, man kan sige, meget hårde og meget, øh, og meget får nogle meget sådan rene flader. Så det var vores jongitter, den faste form for vores salte. Hvis vi så kigger på det andet eksempel, men når man har en salt opløs i typisk vand, så vil det, man har her, det vil, være, det vil heller ikke være sådan, at man kan sige, natriumionerne og kloridionerne, eller hvad det nu kunne være, de vil heller ikke sidde sammen her. Det, de til gengæld vil gøre, det er, at de vil bevæge sig rundt, sådan hver for sig, og så vil de blive omgivet af det opløsningsmiddel, de er nede i. Så f.eks. i vand, der kan man se, der har vi vandmolekyler her, der ligger rundt om natriumionerne, og det ligger også rundt om kloridionerne, og der er så meget opløsningsmiddel i forhold til, hvor meget der er det opløste stof, at der er rigeligt til, at man sådan kan omringe alle de ioner, der nu bliver opløst i vandet med vandmolekyler. Og hvorfor det er smart, det vil vi også se lidt på i en lektion senere. Endelig skal man også vide noget om, at ionforbindelser er særlig vigtige for nogle planter, fordi at det er sådan, at planter skal optage en række forskellige grundstoffer, 24 af dem, for at kunne gro, og de her grundstoffer, dem kalder man altså for næringsstofferne for planten. Det er sådan, at de her grundstoffer skal planterne ikke optage sådan som rene grundstoffer. Så man kan for eksempel ikke, hvis en plante har brug for jern, kan man ikke bare lægge et stykke jern ned til en plante, og så forvente, at nu har den det godt. Den kan ikke optage det på den måde. En måde, den kan optage det på, det er ved at få nogle af de her grundstoffer sat i nogle forbindelser. Så for eksempel kan en plante få hydrogen og oxygen ved at optage vand, og den kan få nitrogen og oxygen ved at optage nitrat. Og så noget som for eksempel nitrat er sådan noget, der findes rigtig meget af i kunstgødning eller husdyrskødning. Og lige præcis skødning er noget, som øh, består udelukkende af jonforbindelser. Det er gennem gødning, eller i hvert fald, ja, hvis man har kunstgødning, så er det udelukkende jonforbindelser. Og det, som man får her, det er, at man får nogle af de næringsstoffer, som findes øh, kun som jonforbindelser. Og når man laver sådan noget gødning, så er det ret vigtigt, at alle de salte, man bruger til at lave det de skal være letopløselige. Fordi hvis de er tungopløselige, og man forestiller sig, at man spreder det ud på en mark, så vil de bare blive liggende på marken, så vil de ikke kunne blive opløst af det vand, man der kunne komme fra regn, eller man kunne skylle med bagefter, og så ville de altså ikke kunne komme ned til rødderne, hvor at de her ioner, eller når de nu er vigtige for planter, kunne vi kalde dem næringsstoffer, de vil blive optaget. Et eksempel på sådan nogle næringssalte, det kunne være det, man finder i en gødning som sådan set bare gødning, der indeholder nitrogen, fosfor og kalium. Og det kunne fx være natriumnitrat, det kunne være natriumfosfat, og det kunne være kaliumklorid, som man kan tjekke herovre. Natriumnitrat, Natriumfosfat og kaliumklorid, alle er lidt opløselige.